Hi, and welcome to Minimicho Dabo. Welcome to Minimicho Dabo. Hi, Belda. Belda, Belda, Belda. Ja, ja. Jeg har fået fjernet min fugl. Den var jeg træt af. Ikke, Belda? Synd for dig fra Medina, og således blev jeg... Og så har vi lige gået en tur. Og jeg har tabt 7,5 kilo. Vi kan altid genhøre det på vores podcast efter udsendelsen. Her er det... Sådan. Om 7,5 kilo har jeg tabt. Og jeg skal tabe 7 kilo mere. Så sådan er det. Og i morgen, der skal jeg hjem til mine forældre. Og jeg er flæskesteg. Og en dåse cola, der er 140 kalorier i. Og når jeg har gået en halv time med hunden, så har jeg forbrændt 140 kalorier. Og jeg forbrænder 1000 kalorier om dagen. Så må vi se, hvor mange kilo jeg taber om ugen. Og jeg spiser æblemad. Jeg spiser en ostebolle til morgenmad. Og spiser æblemad og mælk til frokost. Og så spiser jeg kød til aftensmad. Jeg kunne godt undvære at spise kød. Men det bliver ikke i denne her uge her. Så kan I have en god dag. Hej hej.